Nu. Hej. Altså, men vi leger lige til selskab. Jeg vil altså ikke være med lige nu i det her selskab. Jeg går over og kigger til elefant. Nu skal du ikke gynge mere. Nu skal du ned i dit bur. Nogle gange er elefanten bare så dum. Det kan godt være nogle gange. Jeg spytter på dig, dealermand. Hej, jeg hedder Ellie Woody. Ellie Woody. Skal vi løbe ud på bjerget? Nu skal jeg lige forbi. Nu skal jeg lige forbi herfra. Se lige. Der er et hul. Skal vi gå derind? Hjælp, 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 hjælp. Og så kommer hjælp. Så fik jeg dem ikke. De klattersker. Du var ved at kalde os en kylling. Det var det.